Jeg hedder Henning Laugesen. Jeg er speciallæge i psykiatri. Jeg har nu i mere end 20 år arbejdet med kombinationen af psykisk sygdom og misbrug. Siden 2010 har jeg været selvstændig i misbrugspsykiatrisk klinik, hvor jeg er konsulent på forsorgstilbud, omsorgstilbud, institutioner for folk med psykisk sygdom og misbrug, rusmiddelcentre. I 2010 hørte jeg første gang om neurofeedback. Vi blev inviteret til at komme ud og se, hvordan det fungerede. Og jeg kunne jo med det samme se, at det her, det er godt nok enkelt. Det kan de fleste lære. Og hvis det virker så godt, som de siger, så kunne jeg lige se, hvor jeg kunne bruge det her værktøj. Udover at snakke med mennesker, som udstråler en klar overbevisning om, at det gør en forskel med neurofeedback, så skulle jeg selvfølgelig også læse på den forskning, der var lavet. Og en af de ting, der gjorde indtryk på mig, det var en undersøgelse fra 2009, hvor man havde taget 10 andre undersøgelser og stillet dem sammen og se, hvad kan neurofeedback gøre ved mennesker med epilepsi. Ikke bare epilepsi, men epilepsi, som er behandlingsrefraktær. Det vil sige mennesker, der stadigvæk har anfald, efter de har prøvet alt muligt medicin og kirurgi og diæt og hvad ved jeg. Og der var i gennemsnit 61% anfaldsreduktion ved den målgruppe. Det gjorde indtryk på mig som psykiater. Og det der var særlig interessant også ved det med epilepsi, det var, at en del af den virkning, der kom efter at have trænet neurofeedback, den fortsatte, sådan så anfaldene blev færre og færre i op til 2,5 år, efter at de havde fået neurofeedback-træningen. Og en undersøgelse viste, at der var effekt op til 10 år efter. Det er jo helt vildt, at man kan lave en indsats, at man kan gøre noget, som gør en forskel, ikke kun mens det står på, men at hjernen simpelthen får lært at holde en balance, så, jamen, ligesom at lære at cykle, ikke, som de kan blive ved med at trække på resten af deres liv. En anden artikel, der gjorde stort indtryk på mig, det var Scott Kaisers forsøg, hvor de har taget 120 stofmisbrugere. Ikke bare alkoholmisbrugere, men stofmisbrugere. Og det var kokain og amfetamin og heroin og you name it misbrug. Og dem havde de så taget ind i et 12-ugers Minnesota-program. Og vi ved godt, at Minnesota kan noget. Men ud over det her 12-ugers Minnesota-program, så fik de den ene halvdel timer med ekstra samtaleterapi, og den anden halvdel fik neurofeedback. Først beta-SMR-træning og så alfa-theta-træning. Det er også noget, som vi godt kan, men vi er kommet lidt videre. Men det, der var fascinerende, det var, at dem, der fik neurofeedback, de blev mere. De holdt ud, flere af dem, igennem de 12 uger. Og når man så kigger på dem, der gennemførte de 12 uger, dem, der fik ekstra samtaler, der var 44%, der var afholdende efter et år. Og det tal, det er mega højt. I Danmark er vi tilfredse, hvis vi kommer over 30%, der er afholdende et år efter døgnbehandling. Så det, at effekten i forhold til dem, der fik Minnesota plus ekstra samtaler, det siger, at det er gedint døgnbehandling. Men dem, der fik neurofeedback og gennemført, og der var forholdsvis flere, der gennemførte, der var der 77%, der var afholdende et år efter. Og det burde være strengt forbudt ikke at tilbyde noget, der er så effektivt til folk med så svære livstruende tilstande som stofmisbrug. Udover afholdenhed, så undersøgte de også for personlighedsforstyrrelser. En glimrende test til at vurdere flere forskellige dele af personlighedsforstyrrelser blev udført. Og det, man kunne se, det var, at dem, der fik neurofeedback, de fik færre tegn på forskellige dele af personlighedsforstyrrelser. Og det har jeg ikke hørt om andre terapeutiske indsatser, som reducerer symptomer
på personlighedsforstyrrelse. Hvad er det så, neurofeedback gør? Ja, nu har jeg jo selv trænet neurofeedback, og jeg har mærket på min hjerne og alt, hvad der til hører, hvordan jeg har kunne få mere styr over stresstilstanden, og på den måde opleve at fungere bedre, sove bedre om natten, have mere overskud. Vi har haft mange forbi, som har trænet i forhold til stresstilstanden. Og det stresstilstanden er jo uundgåelig i vores samfund. Og nogen får oven i købet PTSD, som jo, når de har været udsat for noget exceptionelt. Og jeg vil sige, blandt dem, jeg møder i misbrug, der er der også rigtig mange, der har været udsat for traumer. Så de stresstilstande, der følger traumer, modgang, de kan lindres, sådan så man kan få tunet sin funktion. Så man kan det, man vil kunne, når man er sig selv og er optimal og ikke forstyrret af, at hjernen står og brummer for meget. Jeg har set effekter ved autismespektrum, hvor folk har været gået i hårdknude, og som så har fået magt over deres liv igen. Ikke sådan, så autismen er væk, men sådan, så de kan være sig selv og respektere sig selv og fungere i forhold til deres interesser og også i forhold til mennesker. I forhold til ADHD, jamen der har vi set rigtig mange resultater, hvor folk de fungerer bedre. Og en del har kunnet nøjes med mindre medicin, og nogle stykker har faktisk kommet så langt, så de har et så godt liv, så de kan undvære medicin. Ikke at det er et mål i sig selv, men det er et mål at opnå evnen til at kunne magte sit liv og finde glæde i det, man gør. Hvad er det forresten, der sker i hjernen, når vi laver neurofeedback? Er det kort svar? Det ved vi ikke. Rigtig. Men når vi laver neurofeedback, så får vi en tilbagemelding om noget af det, der foregår i EEG'et, altså de elektriske spændinger, man kan måle uden på hovedet, som udtryk for elektricitet inde i hjernen. Det vil sige, at vi kan følge med i, hvordan hjernen arbejder. Og hvis det er, at der kommer pludselig øget aktivitet, så vil vi få en påmindelse om det. Vi vil kunne se det 50 millisekunder efter, at der har været lidt ekstra aktivitet, som kommer over en tærskel, som vi kan indstille. Vi får også en tilbagemelding om, hvordan vores helt langsomme hjernebølger de forandrer sig. Om det stiger i spændingsforskel, eller om spændingsforskellen falder mellem to punkter. Og det er en del af, ja, det hedder slow cortical potentials. Og når vi træner det, så får vi et bedre default mode network. Altså vi får geninstalleret computeren, så den fremstår, som den original var tænkt til at fungere. For rigtig mange, der arbejder i relation til mennesker, der når de til et punkt, hvor de godt kunne lyst til at komme lidt videre. Og det kan være, hvis man er terapeut og har folk i samtaleterapi, og man kommer til et punkt, hvor der er ligesom et dødvande. Og i en del af de tilfælde, der vil neurofeedback kunne lukke op for nye muligheder, kunne hjælpe folk over nogle hurdler, så man kan komme videre. Og det at lave terapi og neurofeedback sammen, det går ofte rigtig godt hånd i hånd. Neurofeedback er et super godt værktøj. Vi har en mulighed for at bringe hjerner i balance. Uanset hvilken årsag der er til, at de er kommet i ubalance. Det kan være udefra kommende stressfaktorer, det kan være genetiske faktorer, det kan være psykologiske faktorer, som kan bringe hjerner ud af balance. Men med neurofeedback kan vi gøre hjerner stærkere og bedre til at holde balancen.